Hej, jeg hedder Rune Kæsler. Jeg er fotograf, og det har jeg været siden jeg var 6-7 år gammel, hvor jeg fik min første kamera. Bare hovedet lidt mere over, så bare sådan her, og så ser jeg mændelig ud. Professionelt startede jeg med det for cirka 12 år siden. Og har efterfølgende egentlig lavet mange sjove ting. Både mode og erhvervsfotografering og børn specielt. Jeg tror ofte, folk vælger mig som fotograf, fordi jeg har en lidt skæv tilgang til det. Altså, det er nogle lidt skæve, sjove billeder, jeg vælger, og det er derfor, man skal vælge mig som fotograf. Jeg gør det lidt anderledes. Jeg gør det ikke traditionelt. Udover at tilbyde fotooptagelser af børn i studiet, så kan vi også lave billeder på location, for eksempel på en strand, eller et sted, hvor det giver mening for jer, et sted, hvor børnene har det godt. Og vi tager gerne en tur til stranden og pjatter i vandkanten og leger lidt med en spand, eller sidder på en sten, eller altså et sted, hvor børnene har det godt, hvor de hygger sig, hvor det er sjovt for dem. Prøv at dreje dig lidt den her vej, så du svinger lidt over på hovedet. Prøv at svinge lidt. Ja, fint. Du kigger ud over vandet. Ja, lige skal tage den igen. Efter folk har valgt deres billede, enten her i studiet hos mig, eller hjemme ved deres egen computer fra min hjemmeside, så går jeg i gang med billedbehandling. Og netop for at det bliver et super godt resultat, så har jeg valgt at printe mine billeder selv. Og det er simpelthen for at opnå den højeste kvalitet muligt. Så jeg har min eget trykkeri, og jeg trykker på tysk kvalitetspapir i forskellige typer. For at kunne levere et ordentligt produkt fra start til slut, så laver jeg alting selv her i huset.